Det er tredje dagen på vores evige tur op ad liften. Liften er stadig ikke stoppet. Vi kører stadigvæk. Det er jeg ikke forstå det. Vi ved ikke rigtig, hvor vi er på vej hen, faktisk. Jeg har en idé om, det Mount Everest, den fører til. Og der er ikke nogen mennesker? Der er ikke nogen mennesker, nej. Som vi kan se, så kommer der ikke nogen på den modsatte side. Eller nede på min ski. Altså, det er sådan lidt svært det her. Dokumentarfotografering. Lad os se, der er ikke nogen mennesker. Ingen mennesker, simpelthen. Nej, dem der foran os, det er ikke mennesker. Det er sådan nogle random nogle. Og ham der kører ned på pisten, han er ikke menneske. Han er nordmand, så han er ikke nogen menneske. Så. Han er fra Norge. Han kan ikke gå for det. Jeg er ved at bryde ud i sang lige om lidt, kan jeg mærke på det hele. Jeg tror, det bliver østen stiger solen op. Ja, er du på samme måde? Ja. 1, 2, og 1, 2, 3, 4, østen stiger solen op. Ja, det går alt for stærkt. Der er endnu en nordmand der. Østen stiger solen op. Ja. Han kan ikke komme til skiften. Han tager den af midt på bakken, og han får. Det er ikke det, der er ikke det, der er stærkt. Der var ikke nogen mennesker. Fuldstændig sindssygt. Ja. Helt klart. Der var overfyldt her. Og så især den uge, vi er her. Ja. Hvad? Noget af en økonomisk krise, vi har, så er derfra. Det vil nok sige.